Ja. Hvad skal man bruge en iskold Peter til? Intet. Min hot pepper Peter. Til at spise chili? Ja. Ja, kom nu. Hot pepper Peter og la smooth the code. Det er os, så. Forever, ikke iskold Peter, men HPP. Ja, hot pepper Peter. Ja, okay. Hvem kan stoppe os? Vi er ustoppelige. Ingen kan. Ingen, og jeg mener ingen. Ingen. Undtagen yderkorn. De er altid pisseirriterende. Hvad er Peters nye navn på YouTube? Hot pepper Peter. Hot pepper Peter. Lasse. Vi har nok ikke så mange abonnenter, men jeg ved, der kommer flere. Jeg dyrker også Peter Penis Chili, og jeg er meget billig for at blive en god YouTuber, der er super duper. Vi gør alt for vores fans. Vi bruger altså vores hands. Nye navn på YouTube. Hot pepper Peter. Hot pepper Peter. Nu nedlægger edderkoppen Lasse. Jeg synes ellers han har været en sød basse. Ja, han står altid op, når han skal vise sin YouTube-krop. Peter har den sygeste YouTube-blog, og den er ikke helt lov. Hvad er Peters nye navn på YouTube? Hot pepper Peter. Hot pepper Peter. Ja. Lasse spørger altid om du vil have en job, så siger jeg, at de ikke går.